fed fest. Ja, ja mand. Skål. Skål. Hvad så, Fred? Er det ikke på tide, at du snart får dagen på? Det har jeg da allerede. Gud, mand. Ej, mand. Prøv at høre. Jeg vil ved 500 kroner på, at du ikke kan score hende den nye der. 500. Tænk over det. Astrid? Ja, præcis. Hende der, ikke? Ah, jeg tror... Kom nu, Fred. Kom nu, 1.000. Kom, lille Tis. Gør det bare, altså. Ej. 1.500. Kom nu. Kylling! Kom nu, det kan ikke være så svært, altså. 2.000 kroner. Sidste bud. Okay så. Fedt, mand. Skide godt. Ja. Det er godt, du. Kan vi stå? Ja. Kom så, vi venter. Skål, mand. Skål. Hej. Hej. Det er en pæn ballon. Jo, tak. Hvorfor er du ikke ude at danse med os andre? Jeg er ikke lige så god til at danse. Nej, det kan da ikke være rigtigt. Alle kan vel danse? Nå, men det kan jeg altså ikke. Du kan jo vise mig nogle af dine moves. Hvad mener du? Altså, hvis du vil have, at jeg skal danse, så må du da danse først. Jo, selvfølgelig. Jo, det kan vi godt. Så hvad synes du? Jo... Det skal jeg lige tænke over. Hvad så? Hvad så, Fred? Hvordan gik det? Den er næsten i hus. Husk lige på, det er 2.000 kroner, der står på spil her. Okay? Selvfølgelig. Skål. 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 Hey du. Der er Astrid. Efter hende. Kom nu. Se. Ja. Kom nu, venner. Møller på vej ud døren. Helt ærligt, kom i gang. Hej igen. Hej. Og tak for sidst. Selv tak. Så skal jeg hjælpe dig med noget? Ja, det må du gerne. Vi holder. Tak. Så har du tænkt? Hvad mener du? Jamen, vil du ikke stadig danse med mig? Ikke her. Nå, okay. Selvfølgelig ikke. Men jeg tænkte på, vil du selvfølgelig hjem i stedet? Det kan vi gøre. Okay. Skal vi gå? Ja. Hvorfor flyttede jeg til? Min far, han fik nyt arbejde. Vi flytter ret tit. Hvad med dig? Hvor lang tid har du været i klassen? Jeg har altid gået i klassen. Hvad synes du om dem? Dem fra klassen? Det ved jeg ikke. Du må da mene et eller andet. Tja, jeg synes de er lidt overfladiske. Især Malte. Synes du? Ja, han virker som en total idiot. Hvorfor hænger du egentlig ud med ham? Det ved jeg ikke. Du må da have en eller anden mening. Jeg bliver nødt til at fortælle dig noget. Og du bliver sikkert pissesur. Hvad nu? Vil du ikke danse med mig alligevel? Jo. Men... Jeg lavede et vedmål med Malte. Jeg får 2.000 kroner, hvis jeg kan score dig. Hey, det var jo ikke derfor, jeg... Whatever! Skrid!
Siger du undskyld til den kælling der?